Alle eliteudøvere vil vinde for enhver pris. Samtidig bliver folk for grådige, og det går ud over konkurrencen. Men der vil altid være en bagside af historien. Mine øjne er stadigvæk skrigende gule. Jeg oplever meget uregelmæssigt hjerteaktivitet. Min mave brænder også indvendigt. Jeg kampsveder om natten. Og jeg havde svært ved at tale og få morgenen og aftenen har jeg den vildeste uro i kroppen og ekstrem nedtur. Hvis kvinder tager anaboliske steroider, er der risiko for at udvikle skægvækst, en dybere stemme og forstørret klitoris. Undersøgelser viser, at din større klitoris og din dybere stemme vil være permanent. I 80'erne var mange af de østeuropæiske kvinder bodybuildere. Men som I kan se her, havde alle ikke helt ren mel i posen. Professionelle sportsøvere tager EPO, fordi når de indtager EPO, kommer der flere røde blodlemmer i kroppen. Blodlemmerne giver ilten kommer ud til de arbejdende muskler, og din præstation bliver meget bedre. Men det er selvfølgelig en kæmpe risiko ved at tage EPO. Dit blod bliver meget tykkere, og du får meget større risiko for at udvikle blodpropper senere i livet. Der er større risiko for at udvikle en blodprop, fordi normalt har du lige mange røde og hvide blodlemmer i kroppen, men når du tager EPO, kommer der langt flere røde. Dermed forstørres risikoen for at få en blodprop. Amfetamin er det, man i daglig tale kalder speed. Amfetamin, det kan være et pulver, og det kan være noget, man sprøjter ind i blodet, eller det kan også fremkomme som en pille. Amfetamin giver du endelig energi over en periode, og i den periode kan du ikke mærke, om du er sulten eller tørstig eller noget som helst. Du er bare totalt hyperaktiv. Man kan sige det ligesom slik. Du får meget energi i en periode, og derefter så daler dit energiniveau. Konsekvenserne ved amfetamin kan være rastløshed, angst, uro i kroppen, og det kan give dig søvnbesvær. Risikoen for at tage anaboliske steroider ved mænd, det er, at du kan få rigtig små testikler. Du kan miste lysten til sex fuldstændig, og du kan få rigtig svære potensproblemer. 40% af alle mænd, som har taget doping gennem sit liv, er bivirkningerne fortsat, selvom de stopper med at tage doping. Nogle helt op til 2,5 år efter, at de stoppede med at dope sig.